Ja, som man kan se, så er efteråret jo kommet, og bladene i hvert fald er træerne. Selvom solen skinner, og det er fantastisk vejr i dag, så man kan godt se, at efteråret er på vej. Sådan er det jo. Efteråret er fantastisk, og det er smukt, og det er farverigt. Men man ved, at vinteren er på vej. Og der kan jo godt være masser af sne, når der er vinter. Det ser vi nærmere om, hvor meget sne det nu falder. Det kan være meget sne og lidt sne. Men jeg synes, vi skal nyde den her fantastiske efterår. Nu har vi haft en dejlig sommer, nu skal vi nyde efteråret. Så jeg vil nyde efteråret, og jeg vil gå.